hedder Tine Winstrup og er medlem af det politiske parti Forenede Demokrater, og jeg sidder i hovedbestyrelsen. Jeg er i dag, torsdag den 3.7.2014, taget til demonstration i Hørning. Det er fordi, jeg viser min sympati med Irene Justenborg fra Galten. Hun har nu sultestrækket i 11 dage, efter hun blev frataget sin kontanthjælp af Skanderborg Kommune. Kontanthjælpen fratog det hende, fordi hun var samlevende med en, som følger loven om gensidig forsørgelsespligt for personer på kontanthjælp tjener for meget. Dette betyder, at Irene nu er hjemløs. Vi i Forenede Demokrater arbejder på en beregning og forslag om en ubetinget basisindkomst. Havde den været indført nu, havde Irene ikke stået i den her situation. Desværre er Irenes historie ikke enestående. Der er mange som Irene, der er i samme situation. Du starter med at spise med dig. Ja, skal altid spise. Ja. Man kan altså ikke leve af en drik i yoghurt og et nubo-shake. Så der er ikke ret mange kræfter tilbage. Nej, jeg kan godt se, at du ser sådan noget. Ja. Så ja, jeg skal på sushi-restaurant om 1,5 uge. Og jeg har ikke tænkt på andet siden i lørdag, siden jeg har fået sushi. Ja, det kan jeg også sådan. Irene har efter 11 dages sultestrække valgt at stoppe med denne, da hun er både afkræftet og udmattet, da hun kun lige har fået nok til at holde kroppens funktioner i gang. Under hele forløbet har hun været tilset af en læge. Jeg har også lige snakket med radioen faktisk, det kommer i radioen i aften. Hvad skal der efter det her nu? Så skal nu skal vi jo så have et møde med dem her på onsdag. Ja. Og så skal vi jo så finde ud af, det her det er jo kun lige en hul på møllen, en kontakt til dem. Ja, det forstår jeg godt, ja. Men der er lang vej. Men jeg kan ikke sidde herude sultestræk. I går jo alle sammen på ferie også. Så... Ja, så det batter ikke noget, nej. Jeg tror, det er nødvendigt, ikke? Altså, der er sgu ikke noget anstændigt i Danmark mere. Desværre. Nej. Men Irene er også blevet hørt nu. Skanderborg Kommune har indvilliget i at genoptage hendes sag og udbetale kontanthjælp til hende. Sagen er ikke afsluttet, der er stadig meget at kæmpe for. Irene kæmper videre.